Sig det nu. Det klarer du kraftedeme med, at du gør, mand. Du skal bare lave introen. Velkommen til Q&A. Yes! Nu er det bare helt totalt seriøst, ikke også? Så ja, hvad så er det sammen med, til Q&A number 2. Med ham der, som var linket i beskrivelsen, som altid hver video selvfølgelig. Så gå ned og tjekke ham ud. Okay, første spørgsmål er, Sigve, er du stadig City-fan nu, hvor Balotelli er i Liverpool? Liverpool? Det er stadig fodbold. Jeg troede, de stadig var opdaget sig til Bambi 2. Eller har de udskudt planerne på grund af Gerard, han blevet for meget? Jamen, eller? Det står snart fucking slemt. Og så alligevel. Men ja, det er jeg. Mig og Balotelli, vi har bare lige sådan en standby PC, indtil han smutter igen. Vil jeg nok snart gøre. Jeg plejer bare at blive så langt i en klub ad gangen. Hvem tror I bliver verdens bedste fodboldspiller, og hvem har fortjent den mest? Jeg vil næsten sige Nøjer, hvis jeg skal være det. Hvis det næsten godt bliver målet lang tid siden, det blev jo. Ja, han har godt forestillet sig Nøjer, fordi han har været, så kan man sige, consistent. Ja. Altså, han har altid godt, han har altid bare præsteret, og han har hjulpet sit forsvar, han har holdt så mange ringbuer, han var en af de største grunde til, at Tyskland vandt VM. Altså, man kan igen sige, at han har både gået i mål og i marken. Ja, præcis. Men altså, ja, i den anden sted kunne han godt fortjene en... Altså, det synes jeg, det er sådan lidt svært. Altså, jeg synes ikke, værk, altså, Messi og Ronaldo, de har sådan, altså, ja. Altså, igen, det er nærmest altid en af de to, ikke også? Ja, men jeg ved bare ikke, hvem der skulle vinde en af de to. Men jeg kan så sige, at Müller ved godt til VM i år. Müller gør det godt, og Robben har også gjort det godt. Så faktisk en tår til jorden. Ja, jeg vil næsten sige Nøjer, hvis du skulle ind. Det kan godt være, at når vi er færdige her, så kan man tage Nøjer. Ham der kunne sgu ind. Jeg kan godt have med. Sikkert. Lige Nøjer faldt mig først. Nøjer eller Ronaldo eller Messi? Hvem er bedst til... Det kan vi stadig ikke afgøre, for vi har stadig ikke to controller, fordi min lillebror er sådan en pæk, og ikke vil låne mig en controller 2. Ja. Eller også tør du bare stadig ikke. Hvad nu hvis han skulle ansvare sagde ja, hvor du sådan sagde, nej, bare lige sige nej, fordi jeg kan ikke sende en kæft. Jeg havde sgu spurgt ham, men så havde han ønsket med at få en kammerat på besøg, mand. Ja. Hvad? Hey, ja, præcis. Det er ja, det, ærgerligt. Til sigte, kan man godt købe dit packlock for en 20'er? Til Krause, hvor mad bliver du under sigte for Diego Costa? Jeg tror ikke, han er så mad længere. Nej, det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg er lige på min pack. Og hvordan man kan komme i packlock. Jeg synes, jeg aner virkelig ikke, hvad fanden der foregår lige siden onsdag, ikke? Hvad var det, vi talte sammen? 12 Informs og en Ronaldo. I både World Cup og Real. Og det er så bare normalt, vi snakker om, ikke? Mm. Jeg så jeg på sådan nogle, ja, Torea, Silva, Suarez, og Ralf og Bentner. Men dem snakker vi om, fordi de er lort, som sagt. Sidste, ja. Det er ikke andet siden. Så. Hvorfor er du Brøndby-fans, ikke det? Ligger det i hjertet? Okay, det er jo fint. Cool story. Okay, hey, må jeg høre med? Hvad? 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 Vil du videre, eller hvad? Nu har jeg svaret på spørgsmålet. Fint nok. Sigte, er det ikke rigtigt, at du er bedre end Krause til FIFA? Igen, det er 100 år siden, vi rent faktisk spillede mod hinanden. Ja, det var altså rigtigt nok. Det var altså rigtigt nok. Og når vi endelig gjorde, så var det sådan, så var det mig, der vandt, så vandt. Ja, det var totalt lige, lige faktisk. Og jeg tror, at hvis vi skulle få en kamp, bliver sådan 3-0, så vil jeg nok op på bank, fordi som sagt, for det første så er jeg vant til sådan 4, og du kunne bare se, at jeg skulle åbne en park for dig. Ja. Eller dengang, hvor jeg skulle spille en kamp for dig med din karriere. Jeg kunne simpelthen næsten ikke holde på stikket, selvom de var så meget mindre. Og man kan så sige omvendt, hvis jeg skulle spille mod dig, hvis vi er, så ville du nok også vinde, så. Så det er sådan lidt, ja. Men når jeg kommer på PS4, så skal vi nok få en kamp arrangeret, og så skal vi nok se det efter ham. Ja. Hvem er den bedste, I har fået i FIFA? Det spørgsmål fik vi rent faktisk også sidste gang. Hvad var det nu, du fik? Du nævnte en spiller, hvad var det nu, han havde? Var det Bale? Kan jeg toppe den nu? Lad mig se, jeg har så fået Bender et par gange. Ralf har jeg fået et par gange. Jeg har rent faktisk engang fået 3 trofitnesser i den samme park. Men ja, det kommer nok ikke helt i nærheden af, at jeg har fået Cristiano Ronaldo i en 7,5 park. Hvad skal vi se? Hvad? Ronaldo? Ham har jeg også fået Max masser af gange. Ja, Rolando. Ja.
Ja, det ja. Den fik vi svaret ret godt på. Og jeg er overhovedet ikke jaloux. Nej. Ja, nej, han er slet ikke jelly. Overhovedet ikke. Lav telefonfis med minisæt. Hvor er min telefon? Du ringer op, fordi du har det selv nummer på din forvej. Nå ja. Så ja, drenge, jeg har nummeret liggende her. Let's go! Jeg vil håbe, og du skal knylde mig i hækken. Jeg kan ikke finde hækken. Undskyld, hvad siger du? Jeg finder hækken. What? Jeg er stopper. Hvad? Hvad siger du? Vil du knylde mig i hækken? Nej, men jeg er Kristoffer. Kristoffer? Hvem er Kristoffer? Jeg kender ikke nogen Kristoffer. Du er så dårlig til det her, det ved du godt ikke. Jeg sidder altså her, det var ikke mig. Det er Krause, du ved. Men jeg sad lige og tænkte på, om det var Krause, fordi jeg synes også, at din Kristoffers stemme er blevet lidt mere tøse, hvis det var. Velkommen til QA. Ej, det er kraftigt med løgn. Sig hej til dine venner, mand. Eller fans. Åh, sut mig. Vi har endda... Vi sidder og ser den smule telefonen. Og mit net, ikke? Og det har fået lortet til at gå i lag. Kæft, man. Ej, men du har skudt mit kasse, ikke? Det er så sjovt. Det er så sjovt. Nå, vi ses. Du kommer op på videoen inden så længe. Ja, hyggelig. Fuck ja. Fuck, han er sød. Da du startede, jeg sagde mig, hvad laver du? Det var jo det mit kendetegn, det, så kan han jo regne ud af, jeg... Det var jo det, der var meningen, man skulle tro, det var dig, jo. Nej. Og det er jo også hans rød. Du er så dårlig tændekrit, der bare. Nå, jamen så, vi fik ham. Ja, vi fik ham. Hvis vi har forberedt et eller andet, tror jeg, det kunne være bedre. Ja. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Ja, vi tror altså, knip mig uden under sig, eller? Ja. Nej, lige meget. Videre. Next question. Trusser. Sigte. United versus Liverpool. Lidt med at tage sådan en væg, og så lægge en hundelort og sådan en hæsselort. Og så tænke, hvad for en stinker mest. Altså... Ja. Yeah. Det er sådan lidt. Altså... Ingen af dem. Jeg kan ikke vælge nogen af dem, altså det er jo... Altså... Hvis jeg skal vælge, så må jeg næsten blive Liverpool, og så hvis jeg skal vælge... Men... Jeg har ikke lyst til at vælge dem. Eller... Så... Hvor mange kameler fik du sigte for? Hvor mange var det? Var det 3,5? Jo, 3,5 tror jeg. Det var en anden, der hedder Alibaba. Og de 7 dværge, nej. Nej, 40, og de 40-20 røver. 7 dværge, det er snivet videre. Alibaba og de 7 dværge. Og de snivet videre, de 40-20 røver. Ja, snivet videre, de 40-20 røver. Ja. 2,000 years later. 2,000 years later. 2,000 years later. Det er så sjovt. Instagram versus Ralf. Instagram versus Ralf. Instagram. Ralf. Instagram versus Ralf. Næste spørgsmål. Ralf, første spørgsmål. Hvordan mødte I hinanden? Hvor tit er I sammen? Sigte, hvordan er det at være sammen med en, der den første. Det var bare en af dine streams. Over streams, ja, hvor du kiggede med. Du begyndte at kigge med meget på mine streams. Og så var det, du selv ville prøve, og så ville jeg hjælpe dig i gang, ja, og så ja. Tid er vi sammen. Det er lige pludselig tid, siden jeg bare sidst. Ja, det var der faktisk. Men det var, fordi det var i sommerferien, der var vi sammen 2 gange. Ja, så. Det går ind på, at du lige har tid til det, men sikkert er der også travlt med alle sine streamers. Hvordan er det at være sammen med en, der er yngre? Det kunne du spørge din egen mor om. Men hun har ikke noget problem med det i hvert fald. Åh, se, det var grov. Men det ved jeg ikke, hvordan det føles, altså. Det ikke, altså det kan meget være, altså. Men tag lavede vi... Man være yngre, og så... Men tag lavede vi det samme sted. Hvad siger I til, at sigte har så godt pæk nok? Jeg siger, det er fucking klamt!
Det er sgu da fucking klamt, at du har så godt packlet gennem tiden. Det er sgu fucking klamt. Det er ingen. Det er kviksælder, vi bare. ligesom og det er, ja, vi kviksælder den for sjov. Ja, nej, heller. Good look. Man skulle have været der. Good look, eller good luck. Man skulle have været der. Ja, men faktisk. Røv eller patter? Kan man få sådan blandet sammen med sin dværv, så lige sætte på en anden. Jeg vil altså sige patter. Og faktisk seriøst svar på det her spørgsmål, så vil jeg faktisk sige patter. Det er kun for at få lavet over motorbåd, mand. Nej, men jeg mener det faktisk seriøst. Altså, for at svare seriøst på spørgsmålet, så patter. Fordi røv, hvis du laver motorbåd på en røv. Ja, det var lort. Og men det er sgu da fucking klant at sidde med en pande bare sådan. Det er jo ikke meningen, at du skal lave motorbåd ned i røven, vel? Hvad fanden skal man så med en røv? Du kan ikke gøre noget med en røv. Det kan du sgu også på panderne, og panderne kan du også lave motorbåd. Ej, det bliver for klamt, det er det ikke det. Lad os spørge mig. Den stryger vi. Jeres yndlings-yl til jeres frostrej streamer. Min yndlings-streamer. Min yndlings-youtuber, det er Krause. Ja, min yndlings-streamer, det er Signe. Så, ja. Og vores svar er, fordi vi er så. Vi er så. Ja, fordi vi kan. Faktisk er min yndlings-yl til jeres Krause. Okay, bare lige den der self-confident der, ikke? Hvem sparker hårdt? Jeg kan se det sjovt. Yes! Hvem der sparker hårdt? Ja, det er ikke nogen... Jeg har ikke nogen duel om det, altså. Det er ikke som, jeg har sådan en målskive. Nej. Sådan der måler fart. Jeg ved ikke, hvordan man skulle kunne måle det på den måde. Altså, vi prøver at se det efter Krausus at bruge vores hoved. Og se, hvad han siger mest af til. Ja. Det vil den ikke deltage i, åbenbart. Nej, det er det. Så jeg løber bare til at plaste på bagefter. Hvorfor begynder du på YT, og så ikke hvorfor begynder du også? Streamen. Du start. Det kan jeg godt. Kunst. Nå, nej. Det sagde du sidste gang. Det var en del af det, sagde jeg. Men det var jo ikke derfor. Det var fordi, jeg sådan tænkte, så skal jeg have nogle coins, YT. Men jeg altid bare godt kunne lide. Og det er faktisk en del, det er faktisk noget, der var en del af mig lige siden jeg var helt lille. At hver gang jeg oplevede noget nyt, der kom til mig, så skulle jeg altid kom frem, jeg skulle altid være kendt for det og sådan noget der. Så for eksempel, jeg kan huske en gang, da jeg gik i børnehaven, så var jeg pissegod til at tegne. Så jeg skulle altid tegne, jeg skulle altid vise alle sammen det. Åh, se mig, jeg kan tegne og sådan der. Og da der var, da jeg ved, men altså, jeg tror ikke, hvor mand er jeg, der kender det. Men det var stort og sådan noget der, så skulle jeg altid sådan ligesom være den bedste klub, og jeg skulle altid lave logoer til folk, og sådan noget, komme frem med det. Og det er det samme med YouTube. Da folk begynder at YouTube, jeg vil også gerne selv komme med YouTube. Det er faktisk, og det er ikke engang noget, det er noget, der ligger i mig, at jeg skal komme frem med det. Sikke, du skal bare lukke. Men jeg mener det faktisk. Det er faktisk bagfra. Den passede igen. Nej, det kan jeg nok ikke. Sikke, hvis du skulle vælge mellem Jeg vil ikke også svare på den der. Hallo! Krause, hvis du skulle vælge mellem Peter Tjek eller Courtois som første målmand, hvem skulle det så være? Hallo? Jamen det gider jeg ikke at høre. Det er kedeligt. Du er en lort over for mig, nu er jeg en pick over for dig. Krause, hvorfor har du ikke en PS4, og hvornår får du en? Jeg har ikke en, fordi jeg ville faktisk have købt en her til september, fordi penge havde jeg allerede sparet op til, men så var det min computer gik i stykker, og så brugte jeg dem på en ny computer. Og nu bliver jeg ikke nødt til at vente til jul, hvor jeg køber en. For ja, det køber jeg til jul. Hvorfor har jeg så meget swag? Eller, det var faktisk det. Det var de spørgsmål, vi havde. Så næste gang vi lavede en Q&A, så er hovedet grundet nok med fake user, som ligger nede i beskrivelsen. Og der er også ligger til min coinsponsor, som jeg ikke har nede i beskrivelsen. Eller, delvist. Brug rabatkoden Krause for at få 50% rabat. Nej, overhovedet ikke. Eller, men jeg synes, der kom færre spørgsmål siden sidst. Var der ikke det her den sidste? Ej, der var flere spørgsmål sidst. Der kom to mere. Vi er klar, bare. Det kan godt gøre, at vi er klar. Så laver jeg noget. Okay, men ja. Jeg har fået krampe. Det var det. Husk at tjekke sig Chris Sigurd, der er lidt sådan i beskrivelsen. Husk at like, hvis du er nede i videoen. Subscribe, hvis du vil se mere. Husk det. Og det kommer efter jer. Det bliver for meget spørg. Okay. Så mere, jeg kan sige tusind tak, fordi vi smager alle sammen. Og vi ses. Krause og Sigte siger farvel. Det gjorde du før han lige. Det gjorde jeg sådan der. Krause og Sigte siger farvel. Nå ja. Ej, det lyder bare sådan virkelig sådan noget Teletubbies. Ja, jeg var bare dumme sådan lidt farvel. Og så gik jeg bare sådan lidt 5 sekunder før en afslutning kom. Altså, nu er den ja. Man sidder bare og sidder på sådan et taget tryk på computer. 5 gange sådan. Ja. Du slutter da ikke nu. Okay, det gjorde jeg så alligevel. Men ja. Goodbye. Det var fucked up, det der. Nå, den skal være fra. Yes!
Vi klapper bare.